Hej Maj, nu er vi jo sejlet helt op nordpå i Skærgården, Kosterhavet. Kan du fortælle lidt om, hvordan natsejladsen var? Ja, det kan jeg. Vi sejlede jo fra Hirtsholmene og så herop natten til tirsdag, og det var helt fantastisk. Det var en blanding af, at man skulle op og være på vagt, og der var en masse ting, der skulle gøres. Så det her skib skulle også sejles, samtidig med, at det var en rigtig livsnyder ting. Der blev en masse gode snakke, og der var stjerneklart. Der var morild, som oplyste hele båden. Ja, det var helt fantastisk. Dejligt. Og så har du været ude at dykke et par gange nu her for første gang. Ja. Kan du fortælle lidt om det? Ja, det kan jeg. Det var første gang i forgårs, som var super grænseoverskridende og meget vildt at prøve. Det er jo en følelse, der ikke kan sammenlignes med noget, jeg har prøvet før. Men så var vi ude i dag 2 gange, og det var bare en helt anden følelse. Man slappede meget mere af i det og kunne nyde det, og det var faktisk bare fantastisk. Vi så alt muligt, og der var meget klart, og ja, det er jeg meget glad for at have prøvet. Hvad skal vi nu? Hvad vi skal nu? Ja. Jamen, vi skal lægge til havn her indtil i morgen, og så skal vi ud og dykke noget mere i morgen. Ud, hvor der er endnu dybere og endnu mere klart, og se endnu mere. Og så sejler vi forhåbentlig i morgen aften videre. Ja. Og lige nu skal vi ned og have burger. Lige nu skal vi ned og have burger og et glas vin. Sådan. Tak.